Velkommen. Jeg har firmaet Mathisen Terapi og Coaching, hvor jeg igennem de sidste 10 år har hjulpet rigtig mange mennesker ved at tage nogle vigtige skridt i deres liv. Som NLP-træner er jeg certificeret i både at give coaching og terapi. Når vi snakker sammen, bruger jeg forskellige redskaber til at få fat i det vigtigste. Det kan være, at jeg bruger visual talking. Måske det er vigtigt, at vi lægger en profil inden for de 5 kærlighedssprog. Eller at vi dykker ned og bruger nogle af alle de fantastiske værktøjer, NLP'ens verden har. Walk and talk coaching er også en mulighed. Det betyder, at vi er aktive, samtidig med, at vi reflekterer over de mål, du har sat dig. Det giver en stor effekt, at horisonten er ude, og fremtiden ligger der for vores ben. Hvordan kommer du i kontakt med mig? Jamen, du starter med at skrive en mail til mig. Kort beskriver, hvad du ønsker at snakke med mig om. Din opgave er at beslutte dig for, hvordan du vil have det i dit liv. Min opgave er at hjælpe dig med at finde de ressourcer, du har brug for at blive guidet i den rigtige retning. Min erfaring fortæller mig, at vi har stor indflydelse på, hvordan vi opnår de drømme og mål, vi har sat for os i livet. Det er ikke tilfældigheder og skæbnen, der styrer vores tilværelse, men i meget høj grad vores egne overbevisninger, værdier og vores evne til at få vores forventninger og virkelighed til at mødes.